Hej og velkommen til Lær mere dansk. Dette er basisk dansk 3. Goddag og farvel. Bente møder Hassan i Bilka. B, det er Bente, og H, det er Hassan. Hej Hassan. Hej Bente. Hvordan går det? Fint. Og hvad med dig? Det går faktisk rigtig godt. Jeg har lige fået arbejde. Nej, hvor herligt. Stort tillykke. Hvorhenne? På en lille fabrik i Roskilde. Hvad laver du så? Jeg arbejder på lageret og hjælper, hvor jeg kan. Det lyder da super. Er du glad for jobbet? Jeg er meget glad. Nu tjener jeg mine egne penge. Har du fået nogle gode kollegaer? Ja, de er rigtig flinke og hjælper mig med dansk. Så går du ikke på sprogskole mere? Jo, jeg går 2 gange om ugen om aftenen. Det lyder skønt, men jeg må løbe. Jeg skal hente Søren i børnehave. Du må hilse, og vi ses. Bente er en god kok, og hun elsker at lave mad. Hun er vegetar og spiser ikke kød, men er god til at finde på spændende retter. Hun har inviteret Hassan og hans kone Aisha til middag. De har haft en dejlig aften, og nu skal Hassan og hans kone hjem. H, det er Hassan, A, det er Aisha, og B, det er Bente. Men det er selvfølgelig mig, der læser det. Tusind tak for en dejlig aften, Bente. Ja, og tak for dejlig mad. Du er en dygtig kok. Hyggeligt, at I kunne komme. Så må du komme og spise hos os næste gang. Det vil jeg da meget gerne. Jeg ringer, og vi ses, og endnu en gang, tusind tak. Ja, tusind tak, Bente, det var så hyggeligt. Og her kommer en meget lille ordliste. At gå til hånde. At gå til hånde. Det betyder at hjælpe, hvor man kan. Hvis I kigger på mine lektioner 1 og 2, så er der meget mere om præsentation. Ha' en rigtig god dag. Hej.